Gæsterne skulle være kommet til Provence. Og derfor så er vi så blevet kendt Pietrens by. Og den her legende, den siger, at der kom en båd sejlende. Den kom faktisk sejlende uden sejl og årer. Og den kom fra det hellige land, siger legenden. Og så drev den ind ved kysten ved Santa Maria de la Vera med en særdeles hellig last. Og nu den hellige jomfru søster Maria Jacobe, Maria Salome, som jo var mor til disciplene Jakob og Johannes. Og så var det Maria Magdalene. Og så de hellige Martha, Lazarus, Maximin og Sidonius. Og så deres afrikanske tjenerinde, og hun hed Sara. Og så ifølge legenden, så drog de her hellige mennesker så ud på kristne Provence. Martha til Tarascon, Lazarus til Marseille, og Maria Magdalene til St. Ouen, og så Maximin og Sidonius, de kristnede X. Og så Sara, og så de to andre Mariaer, de blev jo så her ved Santa Maria de la Vera. Og det var sådan set dem, der gav byen navn Santa Maria, det betyder jo de hellige Mariaer ved havet. Og man siger jo så også, at de blev begravet på det sted, hvor kirken står i dag. Altså den kirke, som vi kan se, der står inde midt i byen. Og selvom det er en meget gammel legende, så er Santa Maria de la Vera ikke nogen gammel middelalderby på linje med andre byer i Provence. Jo, kirken den er jo, og det er jo sådan set også det eneste, der kan vises frem. Men det er jo en meget vindblæst by med mange små gader, som I kan se på kortet, og alle husene, de er stort set hvide. Det kunne godt ligne sådan en andalusisk by, men det er altså en kammerby, en provençalsk by. Der er en del souvenirbutikker, men selvom de er lidt træls, så er det jo alligevel sådan, at byen har en vis charme. Jeg synes, den er lidt hyggeligt. Og der er det så, at de har den her arena, den her Tyre-arena, som ligger inde i byen, og så har de jo så masser af fin strand og masser af klitter, og det betyder så også, at det er et dejligt badeområde for det.